Det havde jeg faktisk på lidt. Vi tager op og to, og så lige pludselig så er der. Det skulle alle jo gøre. Hvad var det? Det var Det år, der hvor det var mig og Bianca afsted. Ja. Vi fik lukket Berit på den der Silver Rock der. Og vi brugte lang tid på overtænding. Hvem? Berit. Jo, men det er jo fordi David skulle ikke være dernede alene, og han ville med.